Kan jeg ikke få noget haze herind? Jeg hedder Julius Altinger Plambæk. Jeg er 24 år gammel. Jeg er filmproducer, manuskriptforfatter, lysmester og stuntmand. Jeg flyttede til Aarhus i takt med min kæreste. Hun blev tilbudt at producere en film med ham her, den nye opkommende instruktør, Otto. Otto. Madpakke. Husk lige madpakke. Otto. Men ellers laver jeg ikke så meget. I øjeblikket arbejder jeg i en institution. Det er sjovt at prøve. Altså det skal jo siges, at jeg er super, super stolt af Sara. Hun havde ikke sådan helt vildt meget erfaring, da det var, jeg mødte hende. I hvert fald også gør det nemmere at arbejde en kørselsfradrag i sidste ende, så. Hey, der er ikke noget, der hedder i sidste ende, når man laver film. Man er på, man er altid på. Så det er skønt, at jeg bare ligesom kan læne mig tilbage og se din blomstre. Skat, kommunikation er alting, når man laver film. Husk det. Ja, så prøver jeg bare at holde mig lidt i baggrunden og nyde det. Babe, en god producer ser ikke problemer. En god producer ser muligheder. Det er bare. Jeg bare hjælper. Hej, jeg er undskyld. Generelt så mener jeg bare, at det er et problem, at der er flere mænd, der ikke kan håndtere, at deres kvinder kører med klatten. Altså, jeg er virkelig stolt af, at hun er ude at gøre sine ting og ude at udrette noget med Otto. Otto. Altså, uanset hvad, kan man i hvert fald sige, at jeg ikke er den jaloux type. Skat! Hvad? Er vi ikke enige om, at jeg ikke er særlig jaloux? Julius, jeg sidder lige i møde. Ej, sorry, Otto. Ej, du var Julius. Men Otto, hun har ikke fået jord under neglene. Jeg er den rigtige producer for dig. Det ved jeg, ja. Vi kan lave... Otto? Fuck, man. Jeg mener bare... Jeg vil gerne have, der flere mænd, der ligesom kigger i spejlet og tænker... Kan jeg gøre det bedre? Kan jeg være bedre? Det var alt for mig. Tak. Julius, jeg ved bare ikke, altså, om det er lidt much, det her. Jeg ved ikke, om det er lidt overdrevet, eller sådan, fordi hvis du nu kommer ind til sommer, så altså starter du på første semester, og der går jeg jo på tredje semester. Det er lidt, som at date en, der går i første G, når man går i tredje G. Jeg kan faktisk lige overskue, hvis du gør det for pinligt, det her. Nej,